læser en erklæring til det danske folk. DR har sendt på langbølge i næsten 100 år fra 2 høje radiomaster i Kalundborg. Danmarks Radio, København-Kalundborg. Men internet- og satellitforbindelser har gjort teknologien utidssvarende. Ja, det er klart. Ja, så fra årsskiftet ophører DR med at udsende langbølgeradio på frekvensen 243 kHz. Og her slutter Radioavis. Fremover vil indhold, der tidligere blev udsendt på denne frekvens, kunne findes andre steder. Noteringerne, børskurser, varenoteringer og de meteorologiske meldinger. Gå ind på dr.dk/am, hvis du vil vide mere om, hvor du finder de programmer, der i dag sendes på langbølge. Rank dem! Rejs dem! Her er Forsvarets operationscenter med dagens varehusefterretninger. Østersøen, Gæsser Landrev. Den Brabrug Sydomærken nummer 2 på position 54 grader 33,4 minutter nord. 11 grader 56,0 minutter øst er ikke på plads af jorden. Østersøen faldt fra øst. Hestnæs Havn på position 54 grader 49,4 minutter nord. 12 grader 08,3 minutter øst er lukket for anløb. Østersøen, Rødvig, Løsbåd Havn. Rødvig, Løsbåd Havn på position 55 grader 15,2 minutter nord. 12 grader 22,6 minutter øst er lukket. Østersøen, Klintholm. Klintholm Havn på position 54 grader 57,1 minutter nord. 12 grader 28,0 minutter øst er lukket. Østersøen, Bornholm Nord, Sandvig. Sandvig Havn på position 55 grader 17,4 minutter nord. 14 grader 47,0 minutter øst er lukket. Så er der Nivå Bugt. Nivå Havn. Målefødder på position 55 grader 56,4 minutter nord. 12 grader 31,8 minutter øst. Lys uregelmæssigt. Så er der Københavns Havn. Indehavnsbroen. Gennemsejlshøjden er reduceret på den vestlige sidefag på Indehavnsbro på position 55 grader 40,7 minutter nord. 12 grader 36,6 minutter øst. Så er der Bøgeskov. Bøgeskov Havn på position 55 grader 22,2 minutter nord. 12 grader 24,9 minutter øst er lukket. Så er der Køgebugt Bøgeskov. Forbagsenfyret på position 55 grader 22,1 minutter nord, 12 grader, 24,8 minutter øst er slukket. Forbukken på position 55 grader, 22,2 minutter nord, 12 grader, 24,8 minutter øst er ødelagt. Smålands farvand af Bøgestrømmen. Den Brabrug Sydomærken på position 55 grader, 07,4 minutter nord, 12 grader, 14,9 minutter øst er forsvundet, og den styrbord Sydomærken på position 55 grader 07,1 minutter nord, 12 grader 13,8